Det skal være fucking fedt. Hej, det er DK Fireworks EK, og jeg vil gerne vise mit fyrværkeri. Vi kan starte med den her raket fra det er lang tid siden. Den hedder det der, jeg kan ikke lige læse det. Og der er, jeg skal lige se hvor mange gram krudt der er i. Der er krudt, og jeg ved ikke lige hvor det står. Nemvægt. Der er, jeg ved ikke om I kan se det, men der står 57,8 gram krudt i. Og så er det nye jeg har fået, det er, eller det er bare starten af mit fyrværkeri. Det er hæksyl for til Hans. Det er ikke til Hans, nej. Jeg må fix. Det er min største lige været ude og købe til mig, så 2 pakker hæksyl med 100 i. Jeg åbner den ene, som I kan se. Jeg gider ikke op. De ser sådan her ud. Og de har en nemvægt på 1 gram krudt, eller hvad siger man? Der står nemvægt 1 gram der. Ja, det skulle lige mit fyrværkeri. Og i alt, altså du kan sjovt det ud, det er meget nemt. Altså hvis du lægger dem her og dem her sammen, så er der 300 gram krudt, for det er kun 1 gram krudt i alle hæksyl. Så plus den her, og der var 57, ja, 57,8. Så det vil sige 357 gram krudt er der i alt her. Men det er kun starten, jeg skal købe for 600 kroner mere måske. Ja, den her kommer ind på YouTube, og så subscribe og så videre, ja.